Sidder vi her med Baby Jesus. Du er ny her. Velkommen til. Tak, tak. Tak, tak. Fortæl om lidt, hvem du er. Ja, jamen, jeg har fået rollen og skal være in-game leader på det Grumme Græs Academy, og det er jeg meget glad for. In-game leader-rollen har jeg ikke spillet på så mange hold før, eller faktisk ingen. Jeg har prøvet det lidt, som fra tid til tid, og lidt i noget Faceit og noget, men det er første gang, jeg sådan rigtig er på et hold og skal stå for taktikker og kald og hvad vi gør og lektier og sådan noget sjov, så det hele er lidt nyt for mig. Ja, jeg har jo kendt lidt til dig for lidt tid tilbage på nogle gamle hold, sammen med Ja, Fries også. Så jeg har godt kendt lidt til dig, men nu har jeg ikke lige set dig spille i Power League før, så jeg vil gå ud fra, at det er din første gang. det er det, og det var ikke en præmie, men individuel præstation, så bliver det kun bedre herfra. Det kan jeg kun love. Ja, det var ikke, måske ikke den start, du ville have håbet på, men hvordan føles det måske, og sådan, hvordan føles det ligesom at komme i Power League og prøve noget nyt? Det er fedt, synes jeg. Jeg kan godt lide, det kommer op og er lidt mere, hvor folk lige tager det lidt mere seriøst, og vi spiller for at vinde, og folk de er on, hvis man kan sige sådan. Ja. Det er lidt noget andet end træningskampe og scrims og faceit, så alt det sjovt. Det er lidt mere, nu spiller man for at rykke op, og spiller for at blive bedre som hold. Ja, nu sagde du også det her med, at du måske ikke du har ikke prøvet det her med IGL så forfærdeligt meget. Nej, Så hvordan er det også at gøre det i nærmest et helt nyt spil? CS2? det er, det er svært, både fordi, at hvis man skal lave nogle nye strategier, så kan man ikke ligge på meget af det gamle, man kunne, både smokes og nades og flash og sådan noget sjov. Så skal man lidt ind og prøve at, ikke opfinde den dybe tallerken, men i hvert fald ind og finde tingene, der kan være med til at lave det. Så der er meget nyt utility, der skal læres, både fra min og fra holdets side. Ja, og så kunne jeg lidt fornemme, jeg skal også lige spørge lidt ind til kampen, hvordan synes du den overall sådan er gået ud over, at den måske ikke har været så forfærdelig heldig for jer? Ja, altså det er ikke nogen løgn, at vi vil gerne have vundet. Det vil man altid gerne. Øhm, jeg synes generelt, så har vi en masse ting, vi kan tage med derfra, vi kan arbejde på fremadrettet. Øhm, så på den måde, så synes jeg ikke, det er det værste, vi taber i den her. Selvfølgelig er det træls, men man kan også sige, at de havde deres fucking A-game med. De spillede pisse godt på CT i hvert fald. TC'en synes jeg, vi spillede lidt mere lige op med dem. Vi taber begge pistolrunder. Det tager også rigtig meget ud af spillet. Øhm, taber dem begge to lidt uheldigt i min version. Det kunne ændre meget i spillet og momentet, og hvordan vi kommunikerer som hold, er der ikke så mange frustrationer, og vi måske kører lidt mere med on the flow, hvis man kan sige det sådan. Ja. Ja, altså I kommer også ud på et map som Vertigo måske også. Jeg ved ikke, hvor meget I har nået at prack herop til. Øh, jeg har jo kun været her i 2 uger, så det har været meget minimalt i forhold til, at jeg fik at vide, at vi skulle nå at kunne spille på minimum 3 maps til i dag. Så jeg har som sådan prøvet at lave noget meget basalt, og så bygge det over 3 maps, og så bygger vi videre på det i forhold til, at vi godt kan lide, hvad der fungerer for os. Øh, så ja, vi lærte nogle ting i dag, og det er også noget, jeg både kan lære, og noget, vi skal bygge på. Bestemt vores T-side, der skal vi have bygget noget mere på. Så, så, så helt skidt er det ikke i dag, det synes jeg ikke. Vi kan lære en masse af det. Altså der er lidt at se det frem til. Ja, det synes jeg. Og det er jo sådan set også det, som der er med det. Det er den her læringsproces, der er. Også fordi vi er inde i et nyt spil, hvor der stadig er nogle ting, som skal ændres lidt af. Ja, ja. Bestemt Nathan i smoken, den kan rigtig fuck en op. Den skal man vende sig til. Ja, det nye utility, hvor kan det blive kastet fra? Hvad kan man ikke med det? Ja. Øh, så Jeg så, det hele er en stor learning curve. ja. Ja, I havde også lige en runde, som jeg lige lagde mærke til, hvor I var på pistoler. Du køber dig en teknik sammen med nogle andre, og så løber du bare op bag og skyder to. Ja, det var nok mit highlight for den kamp. Det var mere sådan en, lad os få nogle aggressioner ud. Man sidder jo lidt og bærer ind, og nogle gange så sidder man bare og holder en vinkel og sidder og tænker, fuck, hvornår kommer dem her, hvornår kommer han? Så føler jeg nogle gange, det er godt at have nogle runder. Både skift tempoet i runderne, men også en, hvor man bare går altså fuld W, hvor det bare er lige meget. Ja, så det var bare sådan en Ja, runde, der bare lidt skulle bare overstå, så bare flyve op. yeah, ja, og så håber vi får et plan, og så er det selvfølgelig fedt, at vi får 2 åbninger. Ja, Og så laver de et godt retake, for vi laver den tidligt i runden, så de har masser af utility, og hvis bare de har øget lidt retake,
Altså, vi har jo ikke armor halvdelen af os, og ingen våben, og ingen liv, så det var lidt en tabt rundt. Men i forhold til, at vi får et plant og 2 kills, så tager jeg det lidt som en sejr. I hvert fald den rundt. Ja. Det har været det var lidt af en spændende kamp, noget af delen. Men så begyndte det ligesom at falde lidt. Men det er jo så det, der skal ændres til næste gang. Ja, det er tesen, vi skal samle op på, og se om vi kan blive bedre til at nulstille, og blive bedre til at se deres mønster og deres huller. Både mig som IGL, men også fra mit hold af. Gå ud og se, hvad folk de observerer. Men lige snart man bliver frustreret, så lægger man mindre mærke til, hvad fjenden gør, og er mere sur over, at man dør på en eller anden klam vinkel, eller en nade, eller whatever. Så vi skal blive bedre til at nulstille som hold. Også mig. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige til dig. Udover at tak fordi du lige gad at komme ind og sige lidt hej til streamen også, og være med på et lille interview. Selvfølgelig. Det er altid en fornøjelse. Så ses vi nok lidt længere hen i fremtiden, når det kommer dertil. Så... Ja, nu nakker vi de næste, så skal du høre en glad mig i stedet for. Så det glæder vi os til. Ja, lige præcis. Det glæder jeg mig til. Så må du have en dejlig aften, og så vil jeg gå ind og se noget Academy. Nej, Mainhold hedder det. Er det så? Ja. Ja, de tager dem. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er jo en god kamp. Fedt. Det er jo de 2 øverste, der ligger. 1 og 2. Ja. Jeg noterer i hvert fald lidt små ting. Det skal jeg. Nu ved jeg ikke. Jeg ved det, hvad banen de skal ud på. Nej, men jeg vil forestille mig noget Inferno, noget Overpass. Det har været de sidste par kampe. Altså nu ved jeg, den er valgt banen, kan jeg regne ud. Ja, det er den, ja. Af hvad jeg kunne høre, så var der forberedt lidt til noget Anubis måske. Så det er hot take. Jeg skal lige gå ind og kigge det hurtigt. Ja. De skal på Nuke. Det havde jeg godt foreslået til ham også. Så det er godt, han lytter lidt, Vambo. Ja. Ja, de spiller godt på Nuke, det gør de. De har en fucking brandvarm Nuke, det har de. Så, ja, jeg skal lige tage lidt noter også. Nuke, det er ikke lige mit bedste map, så der skal tages noter. Ja. Jeg lægger i hvert fald penge på det grumme græs, der det er helt sikkert. Ja. Ja, men det er i orden. Ja. Tak for snakken. Ja, det var så let. Vi snakkes. Ja, det gør vi. Hej.